Christian Mieritz, tillykke med sejren, først og fremmest. Tak for det. Hvad er det, der lykkes for jer, udover det oplagte, som er en rigtig god anden periode? Som du selv siger, god anden periode. Første periode er lidt sløv. Efter første periode kigger vi lige hinanden i øjnene og siger, nu er det nu. Nu stepper vi op. Gjorde vi anden periode og lidt cruise control i tredje, men det skal vi lade være med 60 minutter. Og hvad er det, I snakker om der imellem første og anden? Du siger, I kigger hinanden i øjnene og siger, så er det nu. Men der må være lidt mere i det, fordi det var et helt forventet herningmandskab, der kom på isen der til den midterste periode. Lige præcis. Vi blev jo enige om, at nu arbejder vi for hinanden. Det gjorde vi ikke i første periode. Vi vidste, at Frederikshavn ville komme hårdt ud og drille så meget som muligt. Men 0-0 efter første periode, og så sagde vi, nu skruer vi på. Og så ser du cruise control i tredje periode. Det er vel et eller andet sted også, ja i hvert fald sådan nogenlunde cruise-control, men det er vel et eller andet sted også med at tage sine momenter i opgørende og vide, hvornår man ligesom skal byse på, hvornår man ligesom lige skal slappe lidt af. Det er vel også noget lærdom, der er vigtigt at have frem mod de næste kampe i serien? Helt sikkert, helt sikkert. Men vi skal arbejde i 60 minutter. Tredje periode kan vi godt gøre bedre. Som sagt, de får et mål i powerplay. Vi skal holde os ud af udvisningsboksen, hvis vi skal vinde den her serie, det er helt sikkert. Ja, lige netop udvisningsboksen. Der kom lige en del udvisning i tredje periode. Det kan vel godt gå hen og blive et tema i en måske lang serie, som den der kan blive. Det kan det, det kan det. Vi har et godt boxplay, men man ved da ikke nogen kampe derude, det er helt sikkert. Ej, det er da i hvert fald de færreste, der er lykkes med. Så har I et nyt opgør allerede på søndag kl. 15.00 op i Frederikshavn. Hvad bliver det for et opgør, tror du? Jeg tror, de er hævntørstige i Frederikshavn på hjemmebane. De spiller meget struktureret hockey. Vi skal bare svare igen med vores hockey, så skal vi nok tage sejren med hjem. Jamen det må vi se, om vi lykkes med, Christian. Tillykke med sejren i hvert fald. Jeg siger tak.